Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, hvor mig og min søster Emma skal lave en byggekonkurrence. Det her det er episode 3, og Emma, hvad tænker du, vi skal bygge? Måske kan vi bygge en fodboldbane. En fodboldbane? Emma, er det ikke bare en helt normal fodboldbane, vi skal bygge? Altså uden tribuner og sådan noget? Eller er det en med? Bare en uden. En uden? Okay. Det gør jeg også. Hvad tænker du? Eller, det skal jeg jo ikke spørge dig om. Du hørte ikke noget med. Okay, jeg tror jeg går efter sådan lidt en kunstgræsbane måske. Sådan det ser sådan her ud. Du ved godt, jeg godt kan høre, hvad du siger. Det, du hørte ikke noget med. Okay, vi starter om 3, 2, 1, nu! Cirka sådan her, ikke? Og cirka sådan der, tror jeg gerne vil have det. Og så finder jeg midten. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jeg skal tælle til 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Men det er jo ikke i midten for begge af det. Fordi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, så jeg skal faktisk have en længere herover. Det må lige undskylde fodboldbane. Jeg er lige totalt smadret. Det skal jo være på hele banen. Det gør jeg lige hurtigt. Og Emma, imens jeg laver det her i går. Så i sidste video, så sagde vi det ikke. Men hvis man kigger på den andens bygning i går, eller hvad den anden nu end laver. Og hvis man kigger, og man bliver opdaget af den anden, så må den anden springe en TNT på den andens ting, okay? Det sagde vi ikke. Det har du jo allerede. Jo, det har du sagt. Ja, men det sagde jeg i første video, men i anden video, der sagde jeg det ikke. Så det var bare lige til folk, der ikke vidste det. Emma, så er jeg færdig med... Nej, du hørte ikke noget? Eller, altså... Ja, du var færdig. Ja, altså ikke med det hele. Lige få 2 fra her. Sådan der, ikke? Jo, det er cirka en elements, ikke? Jeg prøver bare sådan lidt. Okay, så er jeg jo egentlig færdig med selve planen her. Så skal jeg jo gøre sådan her. Ikke så højt. Er det sådan her? Sådan der måske. Den skal jo ikke fylde hele målfeltet. Men for at det stadigvæk skal være stort, så... En for høj måske. Altså, man er jo ikke lige så høj som den der, men er næsten lige så høj, så det synes jeg er fint. Så er jeg jo faktisk, altså kan man sige, at jeg er færdig? Ej, jeg synes, jeg vil gerne lige have sådan lidt, sådan måske, sådan her ikke, altså man lige kommer ind på banen, sådan. Jeg laver sådan en kunstgræsbane, så jeg laver sådan udenom her. Laver måske lige sådan 2 rækker. Ikke? Men nu kommer jeg til at se det. Sådan der. Så er jeg færdig med det udenom. Måske skulle den faktisk lige være en tykkere. Altså skal det være sådan en fodboldstadion eller hvad? Nej. Nej. Det bestemmer du selv. Må man gerne lave omklædningsrum? Ja. Må man gerne lave det? Hvis man har lyst. Hvis man har lyst. Så laver jeg lige et omklædningsrum. Du kigger. Nej! Ej, what? Hvordan så du mig? Oh my god, jeg må ikke se mere på dit. Hvordan så du mig? Okay, du må springe. Du må springe en TNT på mit byg. Nej.
En TNT. Jeg clearer lige min inventory. Jeg ved ikke, hvor jeg skal gøre det. Jeg synes, det var det bedste herinde, men jeg tænker, at jeg vil gøre det. Jeg gør mig lige klar med det her. Bum. Og så lige det der her. Bare lige. Selvfølgelig også lige. Oj. Ej. Og tager det hele. Hold nu helt op. Den sprang meget. Ej. Farvel, det var din egen skyld. Okay, jeg har faktisk en god idé. Emma. Jeg har. Som du nok ikke har. Men jeg skal faktisk... Okay, jeg skal have... Det her... Hvor er det henne? Nej. Hvad er forskellen på det? Den der, den smelter ikke. Sådan der. For så kan det... hvad hedder det? Ja, I ved godt, hvad jeg prøver at sige, fordi Emma, hun skal ikke lige høre det her. Så kan den bedre det der. Men altså nu så er jeg færdig. Så lige teste den med ting. Eller Emma, du ved godt det. Jeg tester den lige med en snebold. Jeg skal lige have en snebold. Jeg tager lige en, fordi så... Okay. Hov, det er ikke sådan her. Ja, men... Ja. Sådan lidt om. Ja. Og boom. Nej, stolpe. Nej, ikke ud over sidelinjen. Boom. Man skal selvfølgelig... Øj, er den inde? Nej. Nu er den i hvert fald inde. Og man skal selvfølgelig ikke holde på den hele tiden. Sådan, men du kan ikke bare gøre sådan der. Det skal man ikke. Boom. Sådan der. Emma, hun er færdig nu. Okay. Emma, skal vi starte med at se din? Nej, vi skal starte med at se din. Okay, vi starter med at se min simpelthen. Okay, Emma. Det er min, der kommer. Det er min, der kommer til at vinde. Øj, du skal kigge. Okay, er du klar? 3, 2, 1, kig. Ser det ikke flot ud? Jo. Jo, Emma, kom lige. Du skal lige ind til en gang her. Sådan her. Okay. Ja, og Emma, seriøst, jeg vil gerne vise dig rundt, i stedet for at du bare vader igennem alting. Det klippede jeg ud sidste gang, men det gjorde du. Det gjorde hun. Hun vadede bare igennem alting. Nå, okay, er du klar? Okay, jeg er lige din fortæller her. Vi starter med at gå herhen, hvor jeg har vores omklædningsrum. Der er bolde over det hele. Så det her, hvor man hænger sin jakke og sådan noget. Det her, man tager tøj af. Sidder sådan. Og så er det herinde, hvor man går i bad. De her lanterner, de er sådan vand, der kommer ud. Kig på mig, jeg er i gang med at tage et bad. Nå, ja, okay, undskyld. Hvor er toiletterne? Jamen, toiletten er der ikke. Det glemte jeg lige. Men jeg skal Ej, hvad? Jeg klipper det ud. Så går vi selve ud på fodboldbanen her. Det er sådan herude, du kan, sådan stå og binde din snor eller sådan noget, hvis du lige er udskiftet her. Sådan lige udenom Jeg her. flyver Man skal altid have lidt pladsen udenom. Der kommer vand. Ja, Emma, kom. Så tager vi lige, vi tager lige en bold. Og jeg kommer til at tage alle 9. Hvorfor er der is hernede? Bum. Har du seriøst smadret det, Emma? Oh my god. Jamen, jeg kom kun lidt. Det var kun et stykke. Og af en eller anden grund, så stoppede vores videoprogram med at optage, så vi nåede ikke at vise de andre ting, som vi havde bygget. Men fordi mig og Emma er så sindssygt kloge, så gik vi ind bagefter og viste jer det, som vi ikke fik optaget. Og ja, det kommer nu. Okay, det her, Emma, det var det, vi fik vist, hvad hedder det lige før. Så det, jeg derude, det har I set, ikke? Jo, eller det ved jeg, I har set. Det var omklædningsrummet. Her kunne man sætte sine jakker, og her kunne man sidde ned og sådan noget. Og tage sit tøj af. Og her var bruseren. Og Emma lige smadrede det. Og så her var min bane. Med målene her. Hvor vi kan spille. Jeg kan lige hente en bold lige hurtigt. Bum. Emma, vil du spille?
Hva? Okay. Ja. Må se, og man skal holde Q inden hele tiden. Eller man skal bare spamme Q. Boom. Mål. Og så er det fede ved det her spil, det er jo også, at det sådan fanger bolden, skal jeg lige prøve. Prøv at se sådan her. Jeg ser det. Bolden sidder sådan fast derinde. Jeg kan lige prøve at gøre det igen. Sådan der, så sidder den fast. Jeg kan få den igen. Oj, frit mål. Nå, Emma, skulle vi tage og se din, måske? Oj, nu er vi over ved Emmas. Prøv at se. Det her, det var Emmas. Det fik vi heller ikke vist sidst. Det var hendes fodboldbane her. Den var faktisk ret stor og ret flot, synes jeg. Den var sådan virkelig stor. Og så, du ved, så starter man her. Hun havde dog ikke noget is, så bolden kunne ikke sådan glide så meget, men det er lidt lige meget. Og så er de her flotte. Men det kan jeg også lave lige nu. Det kan jeg også lave lige nu. Det kan jeg også lige lave nu. Nej, det skal du ikke. Og så Emma, vil du vise? Ja, herinde kan man klæde om. Og herinde kan man også klæde om. Men jeg skal lige på toilettet. Det måtte jeg ikke lige se. Du har håndvasken her, var det ikke? Jo, jeg vaskede lige hænder. Og nu skal jeg tage et bad. Ja, okay, du svømmer mærkeligt, Emma. Nå. Så var jeg også så mærkelig. Ja. Emma, skal vi prøve at se det, vi havde aftalt, vi også skulle bygge? For det var nemlig ikke kun fodboldmålene, vi skulle bygge, jo. Det var også, Er det mine diamanter? Ikke stjæl mine diamanter. Er du en tyv, eller hvad? Nej. Vi havde også aftalt, at vi skulle bygge et akvarie, ikke? Så Emma, skal vi starte med at se dit akvarie? Hvad? Ja. Okay. Så viser jeg det lige her. Eller vil du vise det? Jeg vil vise det. Jeg viser en glasblok. Det her er mit akvarie. Wow. Det ser flot ud. Og det skal også lige siges, at det var, vi havde ikke så lang tid til at lave det her. Var det ikke rigtigt? Vi havde ikke så lang tid til at lave akvariet. Se, der rører ikke vand ud. Vi kunne godt have gjort det lidt pænere. Sådan. Men det er fordi, vi skulle skynde os. Det var kom ud. Og så rører du bare ikke ud. Det er et rigtig flot akvarium, Emma. Skal vi prøve at se mit akvarie? Ja. Okay. Boom. Det her akvarie. Det er meningen, at lige tage den der blok der. Ja. Så der var sådan diamanter og redstone og sådan noget. Med nogle sten her, og så var der sådan nogle koraller her. Og jeg er en masse fisk. Se, Noah. Ja, jeg er en fisk. Emma, hun er en fisk. Men ja, altså det var det. Emma, skal vi lave en outro? Nej, du dræber fisken jo. Emma. Nej, mig og Emma laver lige en outro. Det var simpelthen det for denne video. Hvis I synes, at Emma hun vandt, så må I gerne smide et like. Og hvis I synes, at jeg vandt, så må I gerne trykke på subscribe. Ellers har jeg ikke andet at sige end tak for, at I så med. Og vi ses i næste video. Hej hej.